Jeg har taget Ole Bente med i dag, og Ole Bente, det er min lille ven her, en frø. Og det der er med frøer, det er, at hvis du tager en frø og putter den ned i glas og sætter låg på, så vil frøen forsøge at komme op selvfølgelig, og den vil hoppe op og knalde hovedet i låget. Og det vil den gøre, indtil det går op for den, at der er et låg, jeg kan ikke komme ud. Så kan du godt tage låget af efterfølgende, og så vil frøen simpelthen ikke hoppe ud. Og det er fordi, den har lært, at det nytter ikke noget. Den kan ikke komme til at hoppe ud, fordi der er jo låg på, det er der så bare ikke. Og det er jo egentlig sådan, at mange af os, vi reagerer, når vi lærer noget, at selvom at det, der ligesom holder os tilbage, er fjernet, så bliver vi ved med at agere, som om, at vi bliver holdt fast.